I dag så skal vi spille Granny, og jeg har Eline på telefonen. Sig hej. Hej. Ja, jeg ved ikke rigtigt, hvis I kan høre hende, men det håber jeg. Og jeg screen recorder, så vi er i gang. Matteo, Ja. jeg er Granny. Nej, Eline er Granny. Ja, kom du. Vi må godt dræbe hinanden, okay? Okay. Men jeg skal lige finde ud af det her, hvad sker der? Men jeg er så færdig. Okay. Du er der. Jeg fanger dig. Var det dig, der sad fast? Nej. Hvad? Jeg laver en YouTube-video med Eline. Jeg dræbte ham. Nej. Nu er det kun dig. Er det kun mig tilbage? Jeg tror, du er med. Hvad? Jeg tror, du er med. Jeg kom seriøst til at tabe den der. Okay, men sidst jeg lavede de... Oh my god, jeg gik bare rundt. Sidst jeg lavede den der screen record. Nå jo. Lige meget. Hvordan vidste du, jeg var der? Hvordan kunne du se mig? Hvad er du? Jeg ved det ikke. Jeg ved. Nosse. Nå. Hvad er jeg? Det tror jeg. Så skal jeg være vildt. Nej, der er stadig en tilbage. Ej, eller hvor er han? Det siger jeg ikke, og det er en pige. Nej, sig det, Matteo. Så hjælper vi hinanden. Nej. Vi skal spille en rigtig runde. Bare sig en hint. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor man er. Oh my god!
Kom nu. Kom nu. Åh, jeg pruttede. Oh my god, it's your moment. Hun kom fri. Nej, hvordan kom du det? Hvorfor tror hun? Okay, lige meget. Jeg ved, hvor det. Ikke gå derind. Hvorfor går du derind? Det er sjovt at screen record, Elina, med dig. I see you! Oh my god. Lick bear trap. Hello! Jeg sagde det jo. Ved det, ja! Nej! Yes, hus. Vælg huset. Nej, jeg hader Cemetery Remedy. Yes, han gik ud. Hus. Elina, vælg huset. No, don't bleed the cemetery. No, no! Hvorfor hører min farmor AI-sangen? Hvorfor hører farmor AI-sangen? Farmor, hører du AI-sangen? No. I see you. Peekaboo. Where are you? I can see the Bobby boy. Jeg går op. Jeg tager bare ham. Hende der tror jeg er dum. Jeg tror jeg ramte hende. Hallo. Yes! Jeg vidste, jeg skulle lægge. Japan! Yeah! I'm a burger. Hvad? Jo. Skal vi ikke spille noget andet? Næste spil. Det ved jeg ikke. Kunne du høre det, Elina? Ja.
Skal vi spille Death Penalty? Join mig. Okay. Ikke være et mærkeligt spil. Join mig. Det er også det, jeg kommer til at gøre nu. Nej, Elina. Nej. Join mig. Elina, join mig. Holy. Undskyld, min lille søster hoster rigtig meget. Vi er i gang med at finde hvilket spil, og jeg tror, det bliver Death Penalty. Eller. Elina skal jo spille Rainbow Friends. Skal vi spille Rainbow Friends? Det kan vi. Okay. Vi har ikke rigtig planlægget af, hvad vi skulle spille i dag. Så, nej. Skynd dig, Lina. Nej. Undskyld. Ej, jeg kan komme ind. Ej. Der kom bare så mange. Men vi har ikke rigtig planlægget, hvad vi skal spille, så det bliver mere bare sådan der. Det kan være, at vi spiller Dress Room Press om 2 minutter. Ja, men jeg er kommet tilbage og resettet. Hvor er du? Det ved jeg ikke. Er du med i en spil lige nu? Hvad? Hvad? Nej, jeg vil lige joine dig. Eller gået. Elina, den med hjerterne der. Prøv. Vis lige din kasse. Okay, vil I se min? Den matcher mig. Final defense. Skriv i kommentaren, hvis I kan lide 6-7. Det kan jeg ikke. Jeg kan lide 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvorfor har du ondt? Hvorfor har du ondt? Hvorfor har du ondt? Skip. Skip. Har du skippet, Elina? Ja. Godt. Jeg er lidt dårlig til Rainbow Friends. Gav nogle store øjne. Undskyld, men jeg har bare
Hvorfor er hans øjne så store? Damn! Damn! Okay, time to play. Jeg fandt det, men det tog den fra. Jeg kan se en. Jeg kan se en. Jeg kan se en. Jeg kan se en her. Jeg kan se en her. Hvordan er der allerede en, der er blevet fundet? Jeg kan se Rosie derovre. What the? Hello. Hvad er det her? Hvordan kommer man igennem det? Hvad er det der for nogle hænder? Ej, hvor er de grimme. Stop, that's rude. Wow, flot kalender. Jeg elsker det her sted. Det er så hyggeligt her. Oh my god. Kan bro ikke se mig? Oh my god, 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 my god. What? Oh my god, what the? Hvad er det, jeg laver lige nu? Hvorfor spiller jeg Rainbow Friends, men jeg kører på go-kart? Oh my god, faster! Okay. Hvad er det, der sker med den der lige? Hvorfor fløj den bare tilbage? Jeg gør det samtidig. Jeg kan se en hel masse. Jeg kan åbenbart se, hvor de er henne. Hvor? Har jeg afleveret alle mine ting? Hvad? It's not by you. I need you. Så når jeg... jeg troede, jeg døde. Oh my god. Hvad skal jeg nu finde? Jeg har fundet en. Måske skal jeg lige tage den der zipline. Ses på grillen. Nej, der er en fugl! Den der fugl. Ej, den er så sjov. Jeg elsker at lege med den. Kan den egentlig fange mig rigtig? Går den ikke mega langsomt eller et eller andet?
tasty. Det var bare det, jeg lige sagde. Nej. Dummy. Døde du? Nope. Hej fugl. Hej grøn mand, monstermand. Med lange arme, lange ben og lange hoved. Eller stor hoved. Hvordan er dit hoved ikke faldet af ved sådan... Okay, for mange spørgsmål. Oh my god. En mere. Hvor er den? Please sige, at den her. Hvad var det? Hvorfor kommer du herop? Nej. Oh my god. Kan jeg kravle igennem benene på den? Ja! Ej, det er unfair. Døde du? Ja. Jeg prøvede at gå igennem dens ben. Matteo, jeg dør også, okay? Okay. Jeg dør. Ved du hvad, nu når jeg er død, så gider jeg ikke at vente til næste runde. Skal vi ikke bare? Skal vi spille Better Food? Jeg er død. Okay. Så join med. Hvad er garlic bread eller chili? Jeg har spillet det her spil før, så jeg har mega meget over. Det har jeg også. Det havde jeg også i forvejen. Halløj. Det er jeg også. Kiwi one. Hey. Godt. Daddy. Six, seven. No, you're teaching. Okay, which will you rather eat? Ananas på pizza. Hvorfor vil folk hellere spise ananas på pizza? Har de egentlig set det? Det er jo livsfarligt, det. Det smager så dårligt. Jeg smagte det på et tidspunkt ikke. Jeg kastede op i 2 dage i streg. No, jeg stoppede ikke. Jeg kastede bare op. Jeg ved ikke hvorfor. Nok fordi det smagte så dårligt, så vidste jeg godt hvorfor. Åh nej, min broski! Åh nej. Psych. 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 Vi vinder. Ikke. Psych. Ey. Elina, vi gjorde det. Den blev lige, fordi jeg var med. Se, hvor meget aura Elina har.
Damn. Damn. Which one would you rather read? Black Frost. Er det her? Det der smager også mega godt. Men jeg elsker det her. Ej. Nej. Nej. Sådan. Jeg var ved at vælge den anden en. Oh my god. Matteo, det her rejer, det smager godt, og jeg kan ikke lide kage. Ja, men jeg var ved at vælge den, men så tænkte jeg, okay, jeg elsker også kage, men jeg vil hellere spise kage end det der. Men det der smager mega godt. Ej, nu er jeg sulten igen. Ej, kan du ikke lige lade være med at hoppe? Det er lidt mærkeligt. Jeg har slet ikke hoppet i de sidste runder. Altså, jeg løb bare rundt. Jeg har slet ikke hoppet. Altså, hvem hopper sådan her rundt? Altså. Grækenland! Elina, skal vi ikke ende videoen efter den her runde? Elina, skal vi ende runden efter den her? Eller ende videoen? Skal vi ende videoen efter det her? Ja. Jordbær. Hvad valgte du, Matteo? Jeg har valgt det der. Ja. Pandekage. Skal vi ende videoen, så kom ved siden af mig. Ja. Kom her. Kom. Er du klar? Kom. Nej, Elina. Okay. Tak for, at I så med. Jeg elsker pølser og 6-7.